Vi forsøger at have noget at bestille. Vi forsøger at være glade og tilfredse. Vi forsøger at have et interesseområde, vi beskæftiger os med. Og vi er to om det. Vi kan snakke om det sammen, og vi kører det sammen. Det er det væsentligste, at vi så også samtidig er raske. Vi gør egentlig ikke noget. Vi lever bare et normalt liv. Står ordentligt tid, op om morgenen, har nogle forpligtelser, vi skal gennemføre. Sover vores middagssøvn, går tidligt i seng, men lad være med at ødelægge vores liv. Man kan ødelægge sit liv ved alt muligt forkert. Vi forsøger at leve fornuftigt. Vi forsøger at bevæge os. Vi forsøger at være aktive sammen. Så har vi det princip, at finder vi, eller har vi fornemmelse af, eller nogen i familien, eller omgangskredsen, der har problemer, så tilbyder vi omgående assistance for at hjælpe. Fordi det bringer glæde til os selv, og vi ved, at når vi ser, at det lykkes, så kan vi gå hjem og være glade og tilfredse. Det er halvdelen af vores liv. Vi forsøger at forstå, at vi lever i et samfund, og at vi skal følge med i dette samfund. Og det gør vi på alle mulige måder. Ved at læse aviser, læse om samfundet, beskæftige os med det. Det er væsentligt for os at følge med og vide, hvad der sker. Det holder os vågne, det var os aktive. Selvom det er længe siden, jeg har holdt op som læge, følger jeg stadig med i faget. Jeg kan ikke lade være. Jeg synes, jeg er blevet god til computer, i det jeg bruger den til alt muligt. Jeg skriver artikler, lokalartikler, skriver om lokalbegivenheder, jeg skriver mine egne oplevelser, og jeg er i kontakt med alle via min computer. Og den kan jeg ikke undvære. Når man bliver ældre, jeg vil ikke tale om at blive gammel, det bliver vi ikke. Men når man bliver ældre, skal man sørge for at holde sig i gang. Det er ordentligt vigtigt for tilværelsen for ens selv. Man holder sig bedre, hvis man er tilfreds og kun tænker på de gode, positive ting i tilværelsen. Glem alt det negative. Det ødelægger dit liv. Det er stadig værd at leve.